Hej så alle sammen, og velkommen til denne her kanal. Yes. Det her, det vil blive en gaming-kanal, hvor vi kommer til at spille en masse Minecraft. Og ja, måske også på et tidspunkt nogle andre ting, men her ikke lige her foreløbig. Yes. Håber I vil se med, og yeah. Og jeg er ikke en af dem, der tænker på likes og subscribers, eller sådan pengemedier. Altså, jeg er en af dem, der tænker meget på likes og dislikes og sådan noget. Og ja, fordi hvis der får likes, så er det fordi, der er mange, der godt, eller hvis jeg får flere likes, end jeg får dislikes, så er det fordi, der er flere, der godt kan lide det. Og hvis der er noget, hvor jeg kun får 1 dislike og 6 likes eller sådan noget, så kan jeg se, at det her, det vil være nogen, der rigtig gerne vil se. Der er selvfølgelig også nogen, som bare disliker alle ens videoer, fordi man bare har været sur på dem eller sådan noget. Men ja. Yes. Det her, det kommer til at blive en kanal, hvor jeg kommer til at optage alene. Og det kan godt være, at der er nogle videoer, hvor jeg tager en af mine venner med, eller nogen af dem, eller... Yes. Yes. Det er selvfølgelig super fedt. Men ja. Jeg kommer nok måske til at cutte lidt i videoerne. Det kan godt være, jeg skal lige lære, hvordan man bruger Windows Movie Maker. Jeg har lige installeret det, jeg skal lige vende mig til det. Og så kan jeg bare cutte og sådan noget. Så. Men det er, ja. Så. Men jeg kan egentlig godt finde noget at cutte. Det er bare det der med at få lagt videoerne ind i mappen igen. Og så sådan noget. Hvis der er nogen, der vil hjælpe mig, og altså jeg har allerede lidt kedeligt profilbillede, men hvis de har et banner til mig, eller et profilbillede, så må I meget gerne skrive det dernede. Det kunne være super fedt, hvis I gad at give mig sådan et, eller komme med et tilbud, så jeg kunne købe sådan et. For det kunne være super fedt. Det er det, jeg går efter. Og jeg synes næsten, at kvaliteten, når jeg optager, den er egentlig fin nok. Og nu stiller vi egentlig bare, eller nu skal I bare vide nogle forskellige ting. Okay, hvad jeg hedder? Jeg hedder Kasper. Og jeg bliver kaldt Kev. Det er derfor, jeg hedder Kev Plays MC. Yes. Og det er jo nok også, fordi jeg kommer til at spille Minecraft. Hvor gammel er du? Jeg er 11 år gammel. Og hvor bor du? Jeg bor i Skovlund i Danmark. Ja, okay. Jeg også. Og hvor kommer du fra? Fra Danmark, Hvidovre Hospital. Yes. Og mit mobilnummer, det vil jeg selvfølgelig ikke sige. Hvem gør overhovedet det? Det ved jeg ikke. Det er lige meget. Og så og hvad er der egentlig mere ofte et spørgsmål? Det altså hvor gammel jeg er, og hvad jeg hedder, hvor jeg blev født, men hvor om jeg blev født i Danmark eller i et andet land, eller om jeg er halv et eller andet. Men faktisk er jeg sådan, hvad kan man sige, halvdelen, altså ikke en halv, men altså sådan en hel, en halv, en kvart, og hvad kommer så efter? Det er i hvert fald svejser, eller sådan. Jeg kan på en måde sige, at jeg er fuld dansker. Men altså, der er virkelig... Altså, jeg ved ikke om... Hvad der hvis er, at... At mine fædres mors fars mor var svejser. Hvad er jeg så? Er jeg så... kvart svejser, jeg ved det ikke. Jeg betragter mig i hvert fald selv som fuld dansker. Det var fordi, at alle i min familie, de er danskere, men selve min fætter er altså min fædre mors fars mor, eller sådan noget stil. Ja, det er lidt lige meget. Men jeg håber, I vil se med på kanalen, og I vil subscribe og abonnere. Det kunne være super, super fedt. Og jeg kan lige komme med et lille info, men jeg kan godt finde ud af at optage uden sort skærm. Jeg optager bare lige sort skærm den her video, fordi at det her det er egentlig bare en kanaltrailer, eller kanalen, eller info om mig og kanalen. Og ja, hvad var det nu, jeg skulle sige? Nå ja.
Jeg tager altid imod god konstruktiv kritik, altså sådan noget, noget, der bare kan hjælpe mig til næste gang. Og undskyld for det. Yes, det er min far, der sidder og roder. Vi er nemlig lige flyttet. Ellers før boede vi i Vandløse. Yes, det er sådan noget ved en sø, der hedder Dagmarsøen. Deromkring. Yes. Og nu bor vi så over ved Skovlund, nærmest ved sådan noget Ballerup. Så det, yes. Men tak fordi I så med, og jeg håber I vil se med på kanalen, og I vil subscribe og abonnere. Så ja. Men jeg kommer nok til at optage en masse Minecraft og en masse gaming. Rigtig meget Minecraft, men ja, det kan godt være, der kommer til at være nogle andre spil på et andet tidspunkt, men ja. Men ja, vi ses i hvert fald til den første video, den første rigtige video, jeg kommer til at uploade, og ja. Tusind tak, hvis I vil give at smide et like på kanalen. Hvis I smider et dislike, så betyder det bare for mig, at jeg ikke har gjort det godt nok. Hvis I disliker, og det vil sige alle mine videoer i slutningen, så må jeg meget gerne, eller det er noget af det, der bare hjælper mig til at finde ud af, hvad jeg gjorde galt, eller hvad der var galt i videoen, eller hvad jeg gjorde galt. For eksempel ved at skrive, at du laggede lidt de fleste af stederne. Og så kunne jeg sige, okay, skal jeg nok prøve at fikse det. Og jeg prøver at fikse så meget som muligt, men for eksempel sådan noget, der er ikke facecam på. Og det kan jeg lige så godt sige, der kommer ikke facecam videoer, fordi at jeg har ikke et webcam, og det kan godt være, at der kommer til at gøre det senere, når jeg bliver lidt ældre. Altså det er ikke fordi, jeg ikke kan købe et, vel, men det er bare sådan, jeg har andre ting at bruge penge på. Det er ikke sådan, at jeg skal bruge alle mine penge på YouTube. For eksempel, hvis man skal have et godt webcam, er det jo sådan 750, og det er jo rimelig meget. Det har jeg, men det er fordi, jeg sparer op til noget andet. Så ja. Og jeg kan lige sige, hvornår jeg er fødselsdag. Den 20. oktober, og jeg er så født i den 2004. Og ja. Ja. Håber I er med på kanalen, og ja. Og vi vil like og subscribe, og ja. Det kunne være super fedt. Men ja. Vi ses i hvert fald i den allerførste rigtige video, der kommer til at være. Jeg tænker nok, at det bliver Minecraft, og så bliver det inde på en Hypixel, og så bliver det Skywars. Så ja, det er super fedt, så ja. Vi ses i hvert fald indtil den tid. Hej hej.